Vi står her sammen med Nikita, og vi skal lave det bliver en Dana live video. Jeg har droppet ud af gymnasiet, så det kommer til at være så vanvittigt det her. Okay, så jeg flækker lige noget morgenmad. Så nu så kommer TV2, og de har åbenbart tænkt sig at interviewe mig, på grund af at jeg åbenbart er en sigmand til at sidde og klippe hår. Så nu kommer TV2 og skal dates. Ej, så kig på. Jeg kan ikke holde en maske. Hvad fuck er det der for en skæbning? Hvorfor har han en ananas på hovedet? Så var jeg lige heldig at drømme, ikke? It's my lucky day. A few moments later. Oh, dale, man. Damn. Yeah, he like him. I love it. Damn. Okay, jeg er simpelthen nødt til at skifte tøj på grund af, at det er simpelthen for varmt. Så, ja. Sværdet. Nej. Jeg ved ikke godt, hvem der har den. Hvem har den? Ja. Sig det til mig. Sej. Sig det til mig. Det er bare meget. Ja. Sindssygt. Hvad kunne du tænke dig? Fluffy. Thank you. Okay. Ja. Okay, så står jeg oppe i morges. Jeg står oppe i morges. Jeg er også lige nu, så tænker jeg, sænk das! Man kunne til at smage der noget, for jeg havde at drikke vand. Seriøst? Ja. Det var det, jeg skal. Okay, klokken er 20:17, og jeg mangler en klipning nu. Og så er jeg jo færdig. Så skal jeg bare ind og have aftensmad, og så er vi klar. Så Hvorfor hænger den? fordi den sidder igennem det der strøm der. Det er godt, det falder ikke. Eller dyrt. Og så tager jeg en Ninja. Nej. Jo. Nej. Fordi hvad skal du bruge det til? En på min Playstation. Nej, du får den ikke på din Playstation. Jeg tror, hvis du er heldig. Det der. Skulle jeg hænge den på min Audi eller hvad? Ja. Bruh. Det kan du godt. Bruh. Sorry. Så skal jeg ikke. Ja. Okay, så vi rammer Netto nu. Klokken er simpelthen 21:50, og jeg skal skynde mig ned i Netto.